Ja, så er det vist blevet tid til at byde velkommen til vores allesammens lille forsøgskanin, scoretumpen Prøveknud. En ung mand, der har alt imod sig, og ved grød er aldeles fuldstændig gennemgribende, total og komplet blottet for både charme, selvtillid og lækkert hår. Ja, Prøveknud, så er det ud af skabet og ind i Kajs guddommelige scorehimmel. Godt så, Knud. Ja, og denne fladpandede scorespade. Vi er altså for åben skærm forvandlet til et brøl af en charmeklod. Wow! Nå, Klod, glæder vi os til at få fingrene de små lækre lamseben, hva'? Hva? Ja, du kan da godt svare, ikke? Jo. Ja, godt. Ja, hvad siger man så? Hvad siger man så? Det aner jeg ikke. Det aner jeg ikke. Man siger tak, score Kai, ikke? Åh ja, tak, Kai. Ja, godt. Så er vi klar til at køre. Okay, så kører vi, Carlos.